Godt at se jer. Så vi starter herinde. Ja, men hårdt fuld energi. Du ser også ud som om du kan stå selv i modvinden. Der er rigtig mange folk, der skal hilse på. Det er næsten ikke til. Velkommen. Jeg tror, at hvis der er en gang, så må du tænke på, for der skal folk på trappen næsten. Og det er jo dejligt. Har vi det sidste, der er på vej efter? Jamen, kan I alle sammen velkommen til åbningen af endnu sæson på Revenhuset. Og hvilken sæson? Det bliver fantastisk igen i år. I dag åbner vi en særudstilling her i huset, der hedder Afsender Frederik Revendorf. Og ude i parken har vi også en særudstilling, der hedder Lille. Og det har I sikkert allerede lagt mærke til, at parken ser anderledes ud. Vi får jeres spejler foredrag, arrangementer. Jeg kan afsløre, at vi genudgiver fra Slottets tid John Eriksens bog, som er næsten 10 år gammel. Det kommer en ny udgave her om ikke så forfærdelig lang tid. Og vi slutter sæsonen af med endnu en gang Lys over Lotte. Så det bliver en god sæson. Jeg håber, I bakker op om alle arrangementerne herude. Det er ikke kun mig, der skal sige noget i dag. Jeg har fået lov at introducere lidt, og når jeg nu har ordet, så bliver der jo selvfølgelig anledning til at få sagt alt det, jeg skal. Men vi har Jette Melgaard, som jeg lige i den Jette-gren, som jeg lige i et øjeblik ikke kan se der, som også får ordet om lidt. Derefter er der et par musikstykker, får vi over en enestående chance og mulighed for at komme helt tæt på et familieliv og på en hverdag. Hos en ikke helt almindelig familie, nemlig C.F. Revendorf og hans hustru Frederikke. Og brevskrivningen foregår i perioden 1774 til 1822. Europa står på det tidspunkt i flammer på glående pæle. Der er nye frihedstanker, der er revolutioner, der er oplysningstid, og der er også mange romantiske strømninger, der strømmer ind over. Alt det baghoved beretter Frederikke en hel del i sine breve til sine veninder. Hun skriver blandt andet om børnenes opdragelse, om politiske begivenheder, om den spirende nationale følelse, det at være dansker, som vokser frem i kølvandet på. Og man kan sige, at familie Revendorf på mange områder var en kernefamilie, der gik foran og også var et forbillede. Man kan sige, at mange af de ting, hun skriver, er på nogle områder ikke ulige de ting, som vi skriver på vores Facebook-opdateringer. Hun beskriver, hvordan familien er lykkelig, og hvordan hun spørger hen i henrykkelse over forskellige ting og sager. Og det på en eller anden måde, så minder det meget om den måde, man viser sig selv frem på Facebook i dag. Men vi er rigtig spændte på at se, hvordan hun står inde i den næste sag, som giver os et indblik i den musik, som Frederikke og veninderne lyttede til,
og som de faldt i kramper og fik hyldeanfald. Så har museets medarbejdere museets medarbejdere fra de top til Nick og Karen, som der vil rigtig gerne arbejde sammen med kunstnere her, og især når det fremstiller den fuldstændig klare historie, der er i huset her, historien af Sigurd Brevengaard. Det er værker, som er skabt med afsæt i flethåndværket og udført af øens særlige vækster, som her er pil og poppe. En anden idé, det var at vise, hvor alsidigt og bredt flet som håndværk farver i dag. Og til sidst så havde jeg et dybelt ønske om at sætte et naturområde under lup. De er inviteret fra nær og fjern. Nogle har blot kørt 7 km, og andre har rejst 3.000 km. Og af samme grund, så er det kun få gruppen, der er til stede i dag. Men jeg vil gerne nævne dem alle sammen. Det er Harry Butcher fra England, Joan Ferret og Carlos González fra Spanien, Tim Johnson fra England, Karen van der Molen fra Holland, Monica Rivera fra Spanien, og herhjemmefra har vi Annette Hollesen, Anne-Mette Jørgenholm, Palle Linder og Anne Højstrup, Jan Johansen og selv. De lokale repræsentanter er Palle Linder og Anne Højstrup, og de borger for den gode kvalitet. De har også kunnet formidle og oversætte ting i retten.
som jo er hovedtaleren og den, der skal åbne udstillingen i dag. Velkommen til. Tusind tak, og tak fordi jeg må få lov at åbne den her udstilling. Det betyder simpelthen så meget for mig. Og hvorfor gør det det? Det gør det, fordi Frederik Charlotte ligger mit hjerte utroligt nært. Jeg holder historiske foredrag om kvinder fra Lolland, og hun er en af dem, jeg næsten altid har med i bagagen, for jeg synes, hun er fantastisk. Hun bliver gift til det her fantastiske sted, i virkeligheden til Aalestrup, til Christiansæde og Mirevlov. Og jeg læste i avisen, at folk påsagde, at den her familie havde indflydelse på Danmarks historie. Lige for øjeblikket, der bliver der udgravet nede ved Femern. Der ser vi de allerførste danskere. Det har vi også her på Lolland. Og vi kan følge kulturhistorien helt op til Republikkens Hus, som er noget af det mest moderne. Det her det er en del af den mosaik. Jeg håber, at vi tager rigtig mange med tilbage i løbet af sommeren og fortæller den gode historie om Lollands kulturhistorie. Og det var en stor glæde hermed at erklære udstillingen for åben. Hvis man kan gå til. Og selvfølgelig også se udstillingen, og da der er så mange mennesker i dag, så I ikke kan nå at se det, så kommer I selvfølgelig igen og se den igen. Og tag en tur over i parken og se den. Det gjorde de, hvis det var.